Jeg ved, hvor Kvanefeldt ligger. Ved du det, Janne? Nej. Nå, lad os så lige tjekke på Google Maps. Kvanefjeldet er ofte kendt for uranforekomsten. Denne blev fundet i 1956 og var på et tidspunkt en meget vigtig fremtidig ressource, da tankerne om atomkraftværker og atombomben kom på spil. Man fandt faktisk ud af, at der mindst er 27.000 ton uran i Kvanefjeldet, hvilket ved hjælp af atomkraftværker er en stor mulighed for at forsyne både Danmark og Grønland med energi i mange år. Dog så faldt værdien af den uran ret meget, da atomkraften blev mere upopulær, så at sige. Derfor måtte man finde på noget andet. Okay, først vil jeg gerne snakke om, hvilke mineralske råstoffer der er i Kvanefjeldet. Hvorfor er vi stadig interesseret i Kvanefjeldet? Altså, først og fremmest er det kendt for uranmalmen, som vi hørte. Men der findes faktisk også en hel række mineralske råstoffer, som ses her. De kan findes i bjergarten Luvarit, som er en syrenit, som kan ses på fasdiagrammet. Så er syrenit rigt på alkalifeldspat. Det er i luvaritten, hvor mineralets uraninit og stenstropin, et silikatmineral, forekommer, altså her, hvor man finder de sjældne råstoffer. Uraninitten skabes ved en højtemperaturdannelse, f.eks. ved black smokers, som vi kommer ind på. Stenstropin er ret speciel i det, at den har en gitterstruktur, som gør det muligt at udskille nogle atomer til de sjældne råstoffer. Så vi ved, at uraninit bliver skabt ved højtemperaturdannelse. Generelt sker der det, at magma søger mod overfladen grundet forskel i densitet. Her vil magmaet størkne, og der vil så ske en krystallisation af mineraler. Der efterlades sjældnere restgrundstoffer i restsmelten, da de ikke passer ind i krystalstrukturer. Koncentrationen vil lige så stille blive øget af dem i restsmelten. Derudover har vi en anden form kaldt hydrotermale dannelser, lidt eller det vi ser på billedet. Det der sker, det er, at magmaet indeholder mere vand, end det egentlig kan opløse. Herefter kan det så lettere bevæge sig ud i revner og sprækker, hvor der sker en udfældning under afkøling. Det eksempel kan være black smokers, som ses til venstre. Så vi hopper lidt længere frem på tidslinjen, cirka et par årtier, hvor Kvanefjeldet altså opnår mere popularitet igen. Dog for de sjældne grundstoffer, der moderne teknologi nu er ret afhængig af råstofferne. Uranindvindingen skal altså i gang sættes igen. Livet skal dog ikke være helt let, så udvindingen bremses grundet den for høje værdi af uran i malmen. Efter nogle år og mange forhandlinger senere ophøres nultolerancen, og der er nu flere muligheder for uranindvinding. Og næst vil jeg gerne snakke om ressourcer og reserve. Det vil så sige, at udvinding og eksport af uran kun vil øges i fremtiden. Selvfølgelig er der ikke uendelig reserve, så lad os lige få nogle tal på bordet. Ifølge Greenland Mineral and Energy er der 143 millioner ton malm til stede med et totalt indhold af 43.000 ton uran. Ret vildt. Altså derudover tror man, at der også er andre forekomster med omkring 167.000 ton uran. Herudover er det det løse, hvor man forventer at forekomme med henholdsvis 74.000 og 29.000 ton uran. Problematikken i opmålingen er, at lidt af Kvanefjeldet er dækket af indlandsisen, og hermed kommer der en upræcished. Den ressource- og reservemodel er en god måde at se tingene på. Vi har den røde kasse, som er den nuværende reserve, som vi benytter. Under det ser vi den kendte og opmålte ressource. Her ved vi altså præcis, hvad der er i jorden. Vi benytter os bare ikke af det, grundet omkostninger med mere. Derfor kan reserven altså udvise, hvis prisen sænkes, eller der er større teknologisk viden. Så har vi den stiplede linje, lidt ligesom den kommende mur mellem USA og Mexico. Den afgrænser de kendte og opmålte ressourcer med de kendte ressourcer, altså dem vi ved findes, som vi ikke rigtig beskæftiger os med. Denne linje kan rykke sig lidt, hvis vi oplover lidt mere viden om forekomsten. Lige så vel som Trump kan rykke lidt på muren indtil sidst, eller lidt mere endnu. Til sidst er der de ukendte ressourcer, det siger vel lidt sig selv, dem som vi bare ikke kender. Akkurat ligesom samfag ikke er eksisterende. Så ikke hvis, men når klimaforandringerne slår ind, kan det have en stor betydning for Grønland. Som vi ved, så skal disse sjældne råstoffer benyttes til produktion, men mobiltelefoner og andet kommer jo ikke fra Grønland, det er da made in China. Derfor skal der en del transport til for at kunne udnytte forekomsterne, men det er da ikke gratis.
Klimaforandringer kan gøre det muligt at sejle andre veje og faktisk nedskære vejen med omkring 7.000 km. Hermed så sænkes prisen, og handlen bliver mere realistisk. Ja, alt i alt så er kørendefeltet en god fremtidsmulighed, enten hvis Danmark nu kommer i tanke om, at atomkraftværker er fedt, eller kineserne kommer i tanke om at producere mere, hvilket de nok gør.